Far, hvad ønsker du dig til jul, hva, far? Det ved jeg ikke, Lopper. Hvad med dig? Jeg ønsker mig kærlighed. Far, vil du hjælpe mig med at lave en sang til Arne? Du må ikke sige noget til ham. Det er en julegave, den siger til Arne. Det vil jeg gerne. Hvornår skal det være? Når han sover. Tænke dig, kæft. Det er noget, der. Det er. Laver du ham? Jeg sidder så lige skrevet et digt til Bobber. Det er en julegave. Må ikke sige noget. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg forstår absolut intet. Det lyder til, at julen er på vej, og en forsoning er der. I luften. Eller er det i maden?